Hjertelig velkommen til nogle enkelte somatiske yogaøvelser, som kan være med til at frisætte stress i kroppen og støtte os i at integrere vores healingsrejse med os selv i forhold til alle de her følelser og tanker, der kan dukke op, som vi har brug for at have en omfavnende, iagttagende tilgang til, at vi sådan holder rum for os selv, at vi både er moderen og barnet. Og mange af de her følelsesmæssige ting, som vi kan opleve, de lærer sig her i vores hofter og nede i sakralchakraet ind til psoasmusklen, som er sjælens muskel, og som er relateret til nyreenergien. Og nyre og blære hænger sammen. Så når vi går i åndedrættet, det er jo en af de første ting, som jeg vil invitere til, det er at have fokus på åndedrættet. Så vi får en bevægelse helt ned i den dybeste del af os, så vi får kontakt så langt ned som muligt, og at vi aktiverer vagusnerven, som er den parasympatiske nerve, som hæfter heromme ved kraniekanten og løber hele vejen ned langs halsen, ned foran kroppen, på forsiden af kroppen og ned til vores, for kvindens vedkommende, ned til livmoderhalsen, og er med til at påvirke vores fordøjelse, hele vores hjerterytme, hele vores nervesystem. Det, at vi balancerer og bliver rolige, og det er jo en vigtig del af det at integrere, det er, at vi kan slappe af, og at vi skaber balance for vores nervesystem, at vi simpelthen får nervesystemet til at falde til ro. Og en måde at gøre det på, det er åndedrættet, dybe vejrtrækninger. Og så er der nogle fysiske øvelser, vi kan lave, som er med til at styrke vores jordforbindelse, styrke vores forbindelse til kroppen, at vi lander helt nede i kroppen og kan integrere alle de her ting, som vi er med, alle de her energier og følelsesmæssige ting og tanker, så vi undlader at blive kapret, men kan være omfavnende og iagttagende og nærværende. At vi giver os selv en opmærksomhed, at vi er interesseret i os selv, at vi har selvkærlighed, og at vi har den her følelse af, at vi holder rum for vores eget indre barn. Så man kan sige, åndedrættet, hvor vi trækker vejret dybt ind igennem næsen, slipper på udåndingen. Og det vil sige, at vi trækker let energi ind, og vi slipper den tunge energi. Og når vi har taget nogle dybe vejrtrækninger, så kan vi vende opmærksomheden indad, eventuelt sidde med lukkede øjne, og så trække vejret stille og roligt gennem næsen, både på indåndingen og udåndingen. Og når vi får åndedrættet så langt ned som muligt, så går det ind og påvirker vores nyreenergi herom i lænderområdet. Ja, og så det her med at have fokus på vores grundenergi. Så når vi lærer kroppen, at her slapper vi af, det er vores grundenergi, så kan vi i enhver situation lige sige grundenergi, og så ved kroppen, jeg skal tilbage til det her sted, hvor jeg slapper helt af i hele min krop. Så hvis vi bliver påvirket af noget uden for os selv, så kan vi lige tune ind i grundenergi. Og så er der de her enkelte øvelser. En af de øvelser, som er gode, det er jo den her, hvor vi står med fødderne i hoftebredde. Lidt bløde i knæene, tager hænderne op til brystet og tager en dyb indånding. Og så går vi forover på udåndingen. Og det, der er vigtigt her, det er, at i stedet for at vi bøjer heroppe i ryggen, så skal vi ned i hofterne. Så vi får noget smidighed ind til vores hofter. For at frisætte de spændinger, der ligger der. Og så slip helt i hovedet, kig bagud og kom så langt ned som muligt. Hvis det er for hårdt at stå på den her måde, så kan vi gå ned i knæ og så stå på den her måde. Hold os selv i hånden. Favne os selv. Og så trækker vi vejret så langt ned som muligt, så vi får åndedrættet herom i ryggen, om i lænden. Og så er der den næste øvelse. Nu viser jeg øvelserne sådan lidt hurtigt efter hinanden her, og så kan vi selv vælge, hvad for nogen vi vil gå med. Den næste øvelse, det er, at vi står med 90 grader i skulder, 90 grader i hofter, og så laver vi den her på indåndingen.
hvor vi svejer og slipper ned i roden, og på udåndingen krummer vi og trækker halebenet ind under os og trækker op i roden. Indånding, slipper, udånding, krummer. Og det er altså virkelig en dyb øvelse, der går ind i hele vores bækken, i vores psoas og frisætter spændinger. Så kan vi udvide den ved at tage knæene lidt ud til siden. Og så kan vi trække hænderne lidt fremad her. Og så finde et sted, hvor det er passende, hvor vi kan gå ned her i en lidt udvidet child pose. Og her kan vi så lave en bevægelse, hvor vi på indåndingen kommer op, holder vejret og går lidt frem, og udånding tilbage. Indånding op, holder vejret og frem, udånding tilbage. Og hvis vi synes, det er lidt for meget, så kan vi stadigvæk stå med 90 grader i vores skulder. Og så egentlig lave den her, hvor vi lige går tilbage, så vi står på den her måde. Og så indånding op. Og udånding tilbage. Indånding op. Udånding tilbage. Vi kan også vælge at lægge underarmene ned, så vi holder os selv her. Og så egentlig bare ligge her, træk tilbage her. Indånding op. Udånding tilbage. Indånding op. Udånding tilbage. Og så kan vi også lægge os tilbage her. Og hvis vi har brug for det, så kan vi lige sætte hænderne oven på hinanden her, så vi støtter vores pande. Og ellers, hvis vi kan, så kan vi gå ned. Og så bare ligge her lige så stille. Træk vejret dybt gennem næsen på indåndingen og udåndingen. Og mærk, hvordan det slipper ned i lysken. Ind til hofter, til psoas, til hele bækkenpartiet, hvor vi frisætter al den her stagnerede energi, der ligger. Støtter vores krop i at sætte følelserne fri, der sidder i kroppen. Tanker, følelser, som sætter sig som smerter. Og så egentlig bare være her. Og mærke, at vi holder rum for os selv. Og hvis vi synes, vi har gerne vil sådan gå lidt dybere i childposen her, også bare i forhold til at være nærværende med os selv, samler vi benene, og så lægger vi os helt ned i childpose her. Og hvis det er for hårdt her, så igen, så lægger vi hænderne oven på hinanden, lægger en pude. Hvis det er for hårdt at komme helt tilbage på benene, så lægger vi en pude herinde imellem. Det, der er vigtigt, det er, at vi kan slappe af i øvelserne. Det må ikke gøre ondt. Ingen smerte. Vi må gerne kunne mærke, at kroppen giver sig. Og så bare kunne være med det stille og roligt og trække vejret. Og så mærke, at vi kommer forbi de her steder, hvor det spænder. Hvis vi går ud af en spænding, så laver vi et nyt spænd. Så man kan sige, hvis vi kan, så find en position, hvor vi lige støtter kroppen med puder og tæpper. Og så find et sted, hvor vi kan slappe af. Og så gå dybere og holde rum for os selv. Og mærke, hvordan vi går igennem de her følelser og de her tanker. Og de her fysiske ting, der er i kroppen. Ja. Og så er der en anden, vi også kan bruge. Det er, at vi lige lægger hånden her ind under. Og lige holder os selv her. Den er rigtig god, hvis vi lige føler en form for panik. Og lige kan mærke, at det bliver for meget det hele. Så kan vi faktisk lige lægge hånden ind her og den anden hånd. Ja.
Og så kan man skifte over til den anden. Og ellers til sidst, så er det jo altid godt at lægge sig på ryggen. Og en af dem, der er gode, det er, at vi kan lægge armene ud til siden. Vi kan også lade dem ligge her. Og så at vi på indåndingen tager en indånding. På udåndingen vipper vi benene ud til den ene side og hovedet til den anden. Indånding op. Udånding til siden. Indånding op. Udånding til siden. Indånding op. Udånding til siden. Og det er altså en rigtig god øvelse. Den masserer ind til hele lænderområdet og frisætter spændinger her i hofterne og går op i rygsøjlen, så vi får sluppet al den her stagnerede energi. Ja. Og man kan også sidde med den her på den her måde, så man ligesom vipper her fra side til side. Den er også rigtig god. Ja. Og ellers Sirvasana, hvor vi slapper fuldstændig af, lægger os godt til rette, trækker vejret stille og roligt, mærker at åndedrættet kommer så langt ned som muligt, og så bare give kroppen lov til at mærke, at den er forbundet, at vi er forbundet med hele jorden under os og hele universet over os, og at vi ligger her i vores egen lille energiboble, forbundet til vores intention, med vores praksis, med vores dag, med den vi er og vores rejse. Ja. Og så er det en god idé inden, for eksempel når vi skal sove, at vi lukker vores kusko, hele vores navleområde, at vi ligesom siger, okay, jeg lukker mit energifelt, samler mig i mit eget, og så for at afgrænse kroppen, så kan vi sådan lige lægge hænderne rundt omkring på kroppen, og ligesom sige, okay, nu er jeg her i min dejlige krop, og jeg elsker mig selv. Jeg elsker, ja, og lige mærker, nu er jeg her i min egen energi, min egen energiboble, og mærker hele energifeltet omkring mig. Og det er også en del af det, der er en god idé, når vi træder ud i verden. Når vi vågner om morgenen, at vi åbner vores Virukosha, og samtidig laver en markering af vores Virukosha, altså vores Guds tempel, altså vores aurafelt, så vi er hjemme i os selv. Og når vi lærer kroppen, at nu er det her, vi er trygge, det er her, vi har det godt, det er her, vi har tillid til, at vi kan mærke os selv, så kan vi til enhver tid, i enhver situation sige, energiboble, grundenergi, brug det ord, den mærke ind i, hvad der fungerer for dig. Jeg kan mærke, når jeg siger grundenergi, eller Virukosha, som jeg synes er en smuk betegnelse for vores gudstempel, så siger min krop, nå, det er det, du mener, og så kommer den hjem til sig selv igen. Og så husk at lukke igen om aftenen, at vi ligesom trækker os hjem i os selv, og igen mærker os selv. Det er rigtig godt også at massere under fødderne, inden vi skal sove, så vi får fat i det her punkt hernede under, som er nyreenergien, som handler om stress. Så det er altid en god idé at give lidt opmærksomhed til vores fødder, som vi vandrer rundt på. At vi lige sender dem lidt god energi, en dejlig creme, og så har vi faktisk en rigtig god jordforbindelse, som vi kan falde i søvn med. Ja, god fornøjelse her fra mig, og energierne her i Peru, som strømmer ned. Og caprifolien, som står lige her bagved, en af Bachs blomster, som jo er energien omkring det at være fuldt til stede i nuet. Og undlade
at gå i fortid, være fuldstændig lige nu og her, helt nærværende hjemme i os selv. Så den energi kommer med ud her også. Tusind tak. Monai.